Get ready with me til Sjælland. Ja. Liquid primer. Jeg fik lige en i rød i stedet for blå, fordi det var ikke meget mere. Så ja. Okay. Jeg tror lige, det skal stå her. Først der tager vi en sommerlig parfume på. Nej, det gør vi ikke. Det gør vi. Det gør vi ikke. Vi tager først sådan en highlighter på. Highlighter. Fordi jeg skal jo se godt ud til farve, ikke også? Så ja. Jeg har lovet jer at klippe dem her færdige. Det gør jeg så i en anden video. Men der går nok lidt tid, før den kommer op. Eller jeg har tid til at lave den. Men det gider lige. Jeg er spændt for dem. Men det er godt nok. Jeg overvejer at tage de her greens på lidt grønt. Og det er sådan en rigtig god en. Så ja. Jeg tog lige af, for jeg glemte at lægge noget under. Det kan man jo også. Og jeg tager den med, men jeg har sådan lidt på måde med så. Den glad for min nye primer. Det her, det var den sticky primer, føler jeg. Det er meget snegligt lige mærke til. Og jeg synes, at lave min time. Så ja. Perfekt. Jeg ryster bare nogle af mine parfume. Så. Tester den lige. Ud af vinduet. Så sprøjter den her på. Damn. Grip primer. Men ja, det var faktisk alt for den her video, så hej!